Hej, jeg hedder Peter Snebold. Det er Felix. Vi skal lave juleradio fra mandag den 20. til og med fredag den 24. december fra 6 til 9. Så du skal tidligere op, Felix. Du glæder dig til. Felix, han er ikke vant til at tale uden teleprompter, så det bliver noget nyt for ham at skulle lave radio, og så 3 timer live. Men vi har et hvide julesparameter i form af Latina Divaen Anja Fonseca. Så har vi en frityregryde, hvor vi vil eksperimentere lidt med, hvad der kan holde til at komme i det. Og så har vi noget julehygge, og noget knas, og måske en gæst eller to, og en julegave til alle på 3. sylder den 23. Får man anden plot lyshåret mand, der kommer direkte fra LA. Så har vi vist heller ikke sagt for meget. Så husk at være på 3 tidligere om morgenen, og rigtig glædelig jul. Felix Schmidt, skærmtrol, det er Galions figur, flot fyr. Hej, så det her det er min medvært Rakel. Og det her det er min medvært Jakob. Og vi skal lave det der hedder året der gik på P3. Nogle kalder det også året på P3. Og i året på P3 der gennemgår vi ligesom de sjoveste og fedeste klip gennem året på P3. De bedste klip i det bedste program i løbet af året faktisk. Og hvornår er det er, Rakel? Det er den 29. og 30. december fra klokken 9 til klokken 12. Altså formiddag. Så lyt med. Det bliver skide sjovt. Ja, hold kæft, hvor bliver det godt. Jeg er mindre instuderet end det her. Jeg hedder Nicolas Kammermure. Du skal lytte til musiksystemet. Det skal du gøre dagen efter juleaften. Første juledag. Der er overhovedet ikke noget julespecial der. Vi kører bare på, som vi plejer. Lad mig ikke styre af højtiderne. Og så skal du lytte med den 1. januar, hvor jeg heller ikke lader mig styre noget som helst. Til gengæld så vil jeg lave en årsliste, en topliste. Det er jo sådan i musiksystemet. Der har vi den her liste, der hedder systemlisten, som du blandt andet bestemmer, hvordan ser ud ved at klikke ind på dlk-musiksystemet. De 10 sange, der har fået allerflest stemmer der, danner til sammen en top 10, som jeg præsenterer for dig. Og det er altså den 1. januar. Det er helt klart værd at sidde og lytte med på, når du alligevel har tømmer med, og alligevel ikke laver en skid. Så altså musiksystemet den 25. december og den 1. januar, det er der, du skal lytte med. Alt andet er ligegyldigt. Der sidder Kanonkongen. Der sidder Henrik Poulsen. Og vi er klar med 90'er-festen nytårsaften kl. 20 til kl. 24. Det er 3 timer og 57 minutter, hvis vi dropper radioaviserne. Det har vi ikke fundet ud af endnu. Men det er planen. Vi finder ud af det. Ja. Ud af det. Men godt og vel 4 timers fuld klampe, og vi slutter med den store fest, vi skal have på i år. Ja. Et lille genlyt. Farvel 2010. Hej hej 2011. Det bliver noget af den.